Har du nogen gang fundet dig selv forvirret, mens du handler kattemat og lurt på, hvordan du kan skille mellem gode og dårlige alternativer? At vælge den bedste maten for din pelsklæde ven kan være udfordrende, men det er afgørende for deres helse og lykke. For at svare på dette spørgsmålet, slut at se på mærkevareannoncer eller billeder på boksen eller pakken. I stedet snu boksen eller pakken og læs baksiden. At se på etiketten er den bedste måden at afgøre, hvilken type kattemat, som er bedst for katten din. Du kan også gøre dette med kattens nåværende mat for at afgøre, om den er tryg og sund, eller om den kræver umiddelbar kassering. Så uden videre, lad os finde ud, hvordan du kan skille mellem god kattemat og dårlig kattemat. Læs etiketten først. At læse etiketten er et svært vigtigt steg i at vælge den bedste kattematen. Etiketten fortæller os ikke bare om næringsværdien i maten, men også om hovedingredienserne og sammensætningen af maten. Den første, ingrediensen på etiketten, er vanligvis den, som udgør størstedelen af indholdet. Katter regnes som strenge køttetere, noget som betyder, at kostholdet deres næsten udelukkende består af kød. Husatter vil af og til nappe i græs for at få i sig næringsstoffer, som de i naturen ville fået fra ufordød vegetation, som er igen i magen på deres planteætende byttedyr. Likevel vil mange billige kattemater få dig til at tro, at katten din også er planteter, og som en ku eller sav kan overleve hovedsageligt på et kosthold, som består helt af majs. Den vigtigste og første ingrediensen på kattematsetiketten bør altid være en god proteinkilde, enten det er kød eller fisk. Fyldstoffer som majs og andre karbohydrater som ris bruges nogle gange i stedet for kød, fordi de er billigere og kan bruges til at fylde et kattemat på budget. Det kan have været et kup, men du bør ikke vurdere denne type mat for din pelsklæde følgesven, fordi den mangler essentielle næringsstoffer og proteiner, noget som kan føre til svaghed og andre helseproblemer. Tjek den ernæringsmæssige sammensætningen. Den ernæringsmæssige sammensætningen er bare en fin måde at definere teksten på baksiden af pakken, som fortæller dig procentandelen af protein, salt og andre ingredienser i kattens mat. Det er et lovpålagt krav for at sikre, at du forstår, hvad du køber. Her er nogle forslag til, hvad du bør se efter. Vi har allerede nævnt, at protein bør være en hovedingrediens, men du bør også tjekke niveauet af fosfor. Dette kemiske stoffet fremmer ben- og tandvækst, energilagring og muskeludvikling. Uden det kan katten din blive svag og sløv, samt udvikle bensygdommer og andre alvorlige helseproblemer. Det er imidlertid muligt at få for mye af en god ting. Mængden fosfor bør aldrig være højere end mængden calcium, som også er essentielt for kattens ben og tænder, siden en ubalance mellem de to kan føre til nyresvigt. For voksne katter bør fosforprocenten være 1% eller mindre, og calciumprocenten bør ikke overstige 1,2%. For kattunger, som fortsat vokser, kan calciumprocenten øge til 1,5%, men fosforprocenten bør forblive konstant. Taurin. Taurin er en essentiel del af kattens kosthold, som støtter immunforsvaret, hjertehelsen og synet. Som du kan forestille dig, kan en taurinmangel være ekstremt skadelig for katten din. I naturen ville katten din fået taurin fra sit naturlige kødbaserede kosthold. Imidlertid kan processen med at omdanne kød til kattemat utilsigtet ødelægge en betydelig mængde taurin. Som et resultat bør god kattemat altid inkludere taurin blandt ingredienserne. Hvis den ikke gør det, giver den ret og slet ikke katten din nok næring til at holde sig sund. Så når du køber kattemat, sørg altid for, at det er nok taurin til stede. Fjern sukkeret. Vi liker alle en sødt godbit nå og da, men sukker er ikke sundt for katter. Katter kan ikke smage sødt, og de er ikke bygget for at håndtere store mængder sukker. Hvis kattens mat har tilsat sukker, er det en god idé at bytte til et andet mærke. Sukker giver ingen fordeler for kattens kosthold, vil ikke appellere til smagen deres og kan føre til vægtøkning og andre helseproblemer. Undgå myter om premium kattemat. Premium kattemat kan virke som en ideel løsning. Den kan være lidt dyrere, men fortjener ikke kæledyret dit det bedste du kan give dem? Ja, selvfølgelig. Vi skal ikke argumentere for, at du bør købe billig eller dyr kattemat. I stedet skal vi argumentere mod troen på, at premium kattemat altid er bedre end budgetvenlige alternativer. Premium kattemat betyder ofte bare, at den er dyrere.
Mange premium kattemater indeholder de samme grundlæggende ingredienserne som deres billigere ikke-premium versioner. Endda værre, når de faktisk bruger forskellige ingredienser, er de nye ofte mere let fordøjelige eller indeholder mere fedt. I nogle tilfælde, specielt hvis katten din er vant til at spise billigere mat, kan det ændre kostholdet. Gør den syg. Du bør rådføre dig med veterinæren din, før du gør store ændringer i kæledyrets kosthold. Før vi fortsætter, ligger du videoen. Hvis ja, inviterer jeg dig til at blive med i vort katteelskende fællesskab ved at like denne videoen og abonnere på kanalen. Vægt er vigtig. Du ved, hvordan det føles at købe en stor pose chips, åbne den etter, at du har forladt butikken, og blive mødt af en halv pose luft og en halv pose mat. Producenter gør dette, fordi de ved, at du er mere tilbøjelig til at købe en større pose, men de vil ikke pådrage sig kostnaden ved at fylde den helt op. Dette er grunden til, at du altid bør tjekke vægten på pakkede matvarer, inkluderet kattemat. Hvis du er usikker mellem 2 mærker og ikke er sikker på, hvilket som giver bedst værdi for pengene, kan du ganske enkelt dele vægten på pakken på prisen. Dette vil give dig en idé om, hvor mye du betaler per gram, og hjælpe dig med at få mest mulig værdi for pengene dine. Råd fra katten er vigtige. Katter kan være ekstremt kradsende, når det gælder, hvad de spiser. Spørgsmålet er katten din en ekspert eller et vanedyr? Ekspertkatter liker et eventyrlystent kosthold. De ønsker at udvide ganen sin med forskellige smager og teksturer, og de kan blive irriterede, hvis de bliver serveret det samme for mange dage på rad. For at give disse kattene variationen de ønsker, prøv at rotere maten deres. Vanedyr på den andre side har en favoritmat og holder sig til den, omtrent som et 6 år gammelt barn, som bare spiser smørbrød. Disse kattene vil afvise alt, som ikke er favoritmærket deres, noget som kan være problematisk, når den specifikke smagen bliver udgået, eller butikken går tom. Disse kattene er imidlertid ikke helt modvillige til at prøve ny mat. Trickset er at tage et billede af ingredienslisten på baksiden af kattens favoritsmat eller beholde en af de tomme boksene. På den måde, hvis kattens favoritmat ikke længere er tilgængelig, vil du fortsat have en liste over ingredienserne, som kan hjælpe dig med at finde et alternativt produkt, som smager så likt som muligt. Er maten faktisk kattemat? Dette kan virke åbenbart, men det er værd at dobbelttjekke. Katter har svært specifikke ernæringsbehov, så de trænger svært specifik kattemat. Når du køber kattemat, sørg for, at maten er passende for kattens aldersgruppe. Kattemat markedsføres ofte til specifikke aldersgrupper. Selvom det er den sidste boksen i hylden, ikke køb kattemat for katunger til din voksne kat. Katungemat indeholder ekstra kalorier og højere proteinniveauer for at holde trit med energibehovene til en voksende katunge. Katter bliver mindre aktive etterhvert, som de bliver ældre, uanset hvor ofte katten din får zoomies, og katungemat kan forårsage alvorlige helseproblemer på grund af sit højere næringsindhold. Det er derfor, du bare bør købe kattemat, som er passende for kattens aldersgruppe. Det var alt for denne videoen. Hvis det er noget, vi har gået glip af, venligst giv os besked i kommentarfeltet. Det ville vært väldigt satt pris på.